Vi vil gerne lave vores egen fugtighedscreme, og der er 2 faser. Fedtfasen og vandfasen, og vi vil starte med at lave vandfasen. Det første du skal bruge, det er 5 gram glycerin, så det måler du bare op på en vægt. Det næste vi skal bruge er kaliumkarbonat, og det skal vi bruge 3 gram af. Det næste vi så skal bruge er demineraliseret vand, og det skal vi så bruge 80 gram af. Nu skal vi så opvarme blandingen til ca. 90 grader. Nu er vi så kommet til fedtfasen. Vi starter med at tage 20 gram svinefedt. Nu skal vi så bruge stearinsyre, og det skal vi bruge 5 gram af. Det næste vi skal bruge er paraffinolie, og det skal vi bruge 5 gram af. Nu skal blandingen opvarmes til ca. 70 grader under omrøring. Vandfasen er nu afkølet til ca. 75 grader, og nu tilsætter vi så fedtfasen dråbe for dråbe. Blandingen er under kraftig omrøring og skummer op, mens temperaturen er på 70 til 75 grader. Cremen afkøles nu til ca. 35 grader. Nu tilsætter vi så vores rosenolie, som er vores duft. Nu tilsætter vi så natriumbenzoat, som vi bruger som konserveringsmiddel i stedet for parabener. Nu er cremen så færdig, og vi hælder dem i vores petriskåle. Nu sætter vi låg på, så den kan stivne.